Så vil vi godt have lov til at præsentere vores nye GSM 222. GSM Temperatur Remote Controller and Monitoring System. Det er en utrolig multifunktionel controller med to temperatursensorer, to digitale indgang og to omskifterelæer. Den er særdeles velegnet til overvågning af køl-frysrum, stalle, serverrum. Kan også bare bruges som pumpealarm og diverse. Den er lavet i standard din skinne monterbar kabinet med lithium-batteri i låget. Der er en on-off-knap, en batteri-connector, en factory reset, og så er der 12 volt tilslutning, digital input 1, digital input 2, temperatursensor 1 og temperatursensor 2. To relæ, udgang med omskifterelæ, normally open, normally close. Man kommer utrolig nemt i gang med enheden. Man indsætter et SIM-kort. Sørg for, at PIN-koden er deaktiveret. Indsætter sit batteri. Tænder enheden. Holder øje med den gulgrønne LED under antennen. Når den blinker ved 3 sekund, er enheden forbundet til GSM-net. Det er den der, og den bipper. Så skal man tage sin mobiltelefon, ringe til enheden. Så bipper enheden, og den røde flasher, som indikerer, at den sender en sms. Så er man registreret som administrator 1. Og så er enheden faktisk klar. Man kan allerede på nuværende tidspunkt få alarmer. Se, jeg laver en korslønning på input 1. Så kommer den og siger input 1 alarm. Og input 1 OK, når den mister input igen. Så her er man faktisk allerede oppe at køre. Og for at skifte administratoren over til kundens, så indtaster man hans administratornummer, som er, og kommandoen for det er stjerne 101, stjerne, og total, så er det administrator 2, stjerne igen, og telefonnummeret. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, slutter med firkant. Sender. Og nu kan man se, at der er sat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, en som administrator 2, og så kan man, når man er færdig med at programmere det hele, kan man slette sit eget. Så nemt og hurtigt er det at bruge vores nye GSM 222-controller.